I dag i studiet komikere, der tager på tur rundt omkring i hele Danmark, og så nogle mennesker, jeg kan nogen anelse, hvem er. Alt det, og intet mindre i Brian Mørk Show. Velkommen til Brian Mørk Show. Mit navn er... Rasputin. Rasputin. Mit navn er Rasputin, og vi har et, eller jeg har personligt et fuldstændig forrygende show klar til dig. Og det er selvfølgelig igen, fordi jeg har nogle af de her gæster, som gør det her show så utrolig godt. Jeg gør jo ikke noget, jeg dukker bare op, og så sidder der nogle af de bedste mennesker i Danmark og gør showet til en form for kæmpe succes, som det jo selvfølgelig er. Men før vi møder de her, du har hørt en af stemmerne, og du har hørt den anden trækværet lige før. Og før jeg præsenterer dem, så kan vi selvfølgelig have et starteshow af med et bibelcitat, som vi altid gør, sendt ind af en lytter. Og det her, det er fra, fra Jakob Ryhave, der har sendt det her bibelcitat ind. Og nu kan jeg fortælle så meget, at vi har i hvert fald en bibelkyndig i studiet. Og så kan du sidde og tænke, er det biskop med Roskilde? Nej. Det havde altså været fedt. Jeg ved ikke faktisk heller ikke, hvor bibelkyndig han er, hvis jeg skal være en læring. Prøv lige at sende ham en invitation, se om han ikke gider være med. Jeg vil gerne have ham i studiet. Ja. Og jeg vil ønske, at han var her lige nu, for nu skal vi høre Mose lov, stykke 71. Dromedarernes paringskald skal udblive fra din kones køkken, hvis køkkenet og derved konen penetreres af barnløshed. Det forstår jeg ikke engang, men det er jo gammelt bibelsprog, skal tænke på. Ja, men der er jo noget med sproget, Brian. Bør hun straffes med stening og shubidua, som jo, jeg gætter på, en af de gamle afguder. Ja. Tror jeg næsten, ikke? Men det vil lyde anderledes, tror jeg, hvis man oversatte det, men det er jo selvfølgelig, det er jo gammelt sprog, ikke? Jamen, jeg har meget tit svært ved, det her, det kan også være, det fra en gammel udgave af Bibelen, der er nogen. Og nu kan jeg lige så sige, den ene stemme, du hører der, hvis jeg går ud og rundt, Ane Høgsberg, velkommen til dig. Mange tak. Jakob Svendsen, velkommen til dig også. Ja, tak. Og den bibelkyndige er selvfølgelig dig, Ane. Ja, jeg er faktisk bibelkyndig. Er du det? Ja, ja. Hvad ved du om Bibelen? Jeg ved, at den er tyk, og jeg ved, at det er efter IKEA-kataloget den mest omdelte bog, der findes. Og at der er en gammel ud, altså der er det gamle testament, og så er der det nye testament. Ja. Så du mener simpelthen, at der er flere udgaver af Bibelen rundt omkring i verden, end der er udgaver af Ringenes Herre eller Harry Potter simpelthen. Det vil du våge påstå? Ja, det vil jeg våge. Ja, okay. Jamen, så kan vi så spørge dig her, som måske også ved lidt om Bibelen. Måske. Jakob, var det rigtigt, hvad hun sagde? Det er fuldstændig rigtigt. Fuldstændig rigtigt. Ned til hver eneste komma. Som jeg hører. Talte komma, ja. Jeg hører talte komma, ja. Det er et vildt skilt, du har. Det er en af mine nødgaver, ja. Wow, er det alle former for tegnsætning, du kan høre, simpelthen? Nej, kun komma, ja. Det er simpelthen... Så du ved ikke, hvornår folk stiller dig et spørgsmål? Nej. Så skal de sige det, ikke? Nu vil jeg gerne lige spørge dig om noget, Jacob. Specielt det, at du siger, at du ved ikke, hvornår folk stiller dig et spørgsmål, og jeg siger, nej. Det er et forfærdeligt. Ja, det er noget frygteligt rod. Ja. Men vi er her ikke for at snakke om Bibelen. Nej. Det kan vi selvfølgelig godt gøre, men vi er faktisk for at snakke om... jeg er jo på sådan en lille en tur rundt med de tre finalister i Danmarks Mesterskaber lige stænder. De er... Og de er... Det er kun lige startet, ikke? Ja, vi har haft et enkelt show. Og det er super hyggeligt tur. Det er tre dygtige, sjove drenge, og de er hyggelige at være sammen med. Men vi er jo på en... jeg tror, vi skal rundt ganske få steder. Det føles ikke som en rigtig klubtur, eller en rigtig turné. Eller en rigtig one-man-show-tur, egentlig. Det er hele meget. Eller et Martin. Rigtigt arbejde. Det føles ikke som et rigtigt arbejde. Det føles noget, vi dukker op til et par gange på en måned. Ja. Men I to, kraftstegme. Og nu kan jeg så starte med dig, fordi Ane Høgsberg. Ja. Jeg gider at sige det, Jakob. Men Ane, du er hovedpersonen. Simpelthen. Ja. Og det er ikke for at nedgøre dig, Jakob. Jamen, det er det. Men Ane, ja, det er det lidt. Men Ane er, Ane er hovedpersonen. Ja, hun hele tiden. Ja. Og der er i hvert fald lige det her show. Og der er ordentligt, at lavet sådan noget med en kæmpe plakat med hendes hoved på og sådan noget, ikke? Ja. Se, mit navn er også på plakaten og sådan noget. Hvad fanden er det for noget show? Jamen, det er mit andet one-man stand-up show. Så det allerede der. Nu nedgør du også mig, fordi jeg kun har lavet et. Så er det sådan slags, jeg er bedre end jer begge to. Jamen, indtil videre har jeg da også kun lavet et. Jamen, det her er dit andet. Jeg har da ikke et andet i kikkerten. Det kan du da få. Jeg kan da få mange. Jeg har også fået en 18. i kikkerten. Det gør det da ikke rigtigt. Okay, nej, men du har da været mere på landevejen, end jeg har, Brian. Jamen, det er min måde at blive lige så dygtig som dig, det her. Se nu der, så er hun tilbage igen, ja, ikke? Det føles også uægte på en eller anden måde. Hold, hvor er I strid. Men har du ikke dit andet one-man-show i kikkerten også nu? Nej. Jo.
Det, du hørte det her først. Det er igen. Der, jeg har dit andet one-man-show. Jeg hører jo ikke alle nyheder. Nej. Så men, det kan da godt være, at I ved noget, jeg ikke ved. Det kan, jeg skal ikke spille smart. Inden 2025, så har du lavet dit andet one-man-show. Så lang tid til alligevel. Inden 2025. Ja. Jamen, der er også lang tid til. Det må man sige. Der er lang tid til. Inden det. Ja. Hvad, men det er for show. Det er show, som du skal ud med. Ja, det er. Og det er jo ikke engang så længe, som du er ude med det sidste show. Nej, jo. Hvor travlt har du? Det er 10 år siden, jeg lavede show. Ej, det passer da ikke, er det det? Jeg tror, det er mere. Nej, det er det ikke. Jeg tror, det er mindre. Det. Ja, det er mindre. Ja, det er mindre. Betydeligt mindre. Jeg vil sige 6. Ja, det tror jeg, det passer meget godt. Det er 2 år siden, jeg sidste ude med One Man Show. Ja. Det er 2 år siden. Det var i 17. Og nu laver jeg Døden har en årsag, som show hedder. Ja, Døden har en årsag. Ja. Er det altid, den har det? Ja. Det viser sig. Dødens årsag er simpelthen livet. Ja. Så hvis du slet ikke lever, og det er i flere betydninger, så dør man heller så ikke. Så dør man heller ikke. Og det er rigtigt. Ja. Jeg har jo lidt den her filosofi med, at hvis du ikke lever, altså hvis du er, godt ved, at du er i live, og dit hjerte slår sådan, hvis du ikke lever et rigtigt liv, altså ikke, hvis du ikke føler, at du har levet gennem dit liv, så kommer du ikke til at fortryde noget, når du dør. Nå, det er meget smart. Ja, det tror jeg også, det er. Det er også lidt trist, ikke? Nej, tænk dig at ligge på din dødsseng, dødslejet. Du ligger på dødslejet, og så fortryder du bare alt. Ja. Jamen, ellers, altså hvis man bare ligger der på sit dødsleje, og ikke føler, man har fået noget ud af livet, det er da også trist. Åh, men det er bedre at sige, ja, okay, end det er at sige, ej, hvor er det ærgerligt, au, Men det er også fordi, hvis du slet ikke har gjort nogen indsats, så har du heller ikke været tæt på. Nej. Altså, det er det, jeg har siddet hjemme på min sofa, men fortrød du ikke, at du ikke besteg Kilimanjaro? Nå, men der var ikke engang i nærheden. Jeg har ikke engang været i nærheden af det land, det ligger i. Nej, præcis. Jeg ved, Afrika. Jeg ved ikke engang, hvilket land det ligger Nej. I. Er det et bjerg, du mener? Er du sikker på, det er et bjerg? Ja. Kan man sige, ikke? Og så det, og det ligesom fortryder man jo ikke. Det er ligesom Himmelbjerget, der heller ikke været. Se, men det, man altså, er utrolig langt. Jeg tænker med sådan noget virtual reality. Virtual reality? Som der jo er mere endnu. At der kan man jo, jo godt på en eller anden måde føle, at man bestiger altså Kilimanjaro. Fordi man jo kan få lov til at lade, som om man gør det. Det spil findes ikke. Det er smart. Det er, lige om lidt, så bliver det da sådan, jamen, at man bare kan tage nogle VR-briller på, og så sidder man inde i sådan en eller anden 4D-boks, hvor der er noget kulde og noget vind og noget folk sne. Folk sidder og spytter på dig sådan. Det bliver så fedt. Og man kan få forfrysning og sådan noget, miste sine tæer. Ja. Ja. I computerspil. Ja. Og så føles det, som om man har været der. Ja. Så behøver man aldrig rejse på ting, hvor godt det bliver for CO2'en. At man ikke behøver at rejse noget sted. Ja, det skal du ikke sige, fordi at fordi de der sådan så hvad hedder det? VR-briller, de trækker så. Nej, men de der sådan så store computerfarme, som trækker internettet, de forurener mere end 270 millioner flyver. Men de kommer jo til at være der alligevel. Ja. Så hvis vi så stopper med at flyve, så kan det jo kun blive bedre. Ja, det er rigtigt. Og så kan man bare, du ved, alle hele familien ligger der med VR-briller på, så kan man tage. Det bliver fremtidens narko, kan jeg fortælle dig. Ja, og så kan man tage derhen, hvor man vil. Man behøver ikke alle sammen at være enige om, hvor man tager hen. Nå nej, nu er det bare, nu er vi her i 14 dage. Nu ligger vi og sover i 14 dage, mens vi er på ferie. Så ses vi, når vi kommer hjem. Og jeg er på Færøerne, og I er på Cuba. Ja. Åh, det bliver. Jeg glæder mig så meget til fremtiden. Altså, jeg synes, det kan et eller andet. Ja. Fremtiden bliver fedt. Men kommer showet til at handle om, om død? Ja, det kommer til at handle om død. Og det synes jeg er et spændende emne. Ja, det synes jeg også selv. Det synes alle, at det er et spændende emne. Alle synes, det er et spændende emne, og der er rigtig mange, der også siger, ej, det kan man da ikke lave sjov med. Og så siger jeg, det kan man i hvert fald, fordi man kan jo lave sjov med alting. Så det er det. Ja, det kan man faktisk godt. Ja. Ej, der er nogle ting, man ikke kan lave sjov med, men det er ikke af moralske årsager, det er i hvert fald de kedelige ting. Nej, men selv, du ved, hvis man er dygtig nok, Brian. Jeg ved ikke. Jeg synes ikke, at jeg har ikke tænkt meget over det, skal jeg indrømme. Men jeg tror, at det er svært at lave sjov med en ting som for eksempel. Nu skal vi finde på en ting, der er svært nu. Kattelort. Nej, det er skægt, bare du siger ordet. Det er skægt, ja. Altså fonetisk skægt, der er skægt at sige kattelort. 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 nej, jeg tænker mere på en ting som for eksempel Kit, for eksempel. Kit? Ja. Det kan man sige. En dame, der hedder Kit. Nej, det kan være, hun er skægt, jo. Men nej, sådan noget Kit, man har imellem for eksempel sten, det der bindemiddel. Nå, som, er det på badeværelset? Eller? Ja, for eksempel. Ikke? Nå, kit er jo ikke så. Det kan man sagtens, fordi så er Kit jo bare indgangen ind i, at man snakker om et eller andet ude på badeværelset. Ja, men så er det jo badeværelset, der sker, ikke, så er det ikke Kitten. Ja, jeg vil faktisk sige, at det også er hele ting med at lægge Kitten og sådan noget, ikke? Det tror jeg altså sagtens, ja, det tror der kan jeg være altså masser også. Af spas i. Nej, det er simpelthen. Nå, I hørte det her først. 2022, Brian Mørks Kit. Det store Kit-show. What's the fun of it? Det bliver Comedy Kit. Kommer show til at hedde, faktisk. Præcis, der kan du selv se. Jeg kan rette igen. Det går også til at handle om japansk sæt på os. Ej, jeg har en sjov historie, ikke? Jeg har en veninde, som på et tidspunkt var på et diskotek i Slagelse. Og så der er pikkehøj musik, ikke? Og der er den her fyr, som hun vildt godt kan lide, som hun sådan gerne vil prøve at score, og hun prøver at virke sjov og alt det der, man nu prøver, når man flytter helt vildt. Og så kommer han hen til hende, og så siger han,
Mr. Miyagi. Og så er hun sådan, den reference kender jeg. Så går hun helt amok, ikke? Wax on, wax off, wax on, wax off. Og så siger han, nej, jeg har mistet min jakke. Ved du, hvor den er? De er gift i dag. Jeg har mistet min jakke. Men det er en smuk historie. Hvor var han fra, sagde du? De er jo fra Slagelse. De lyder ikke. Hvordan lyder man i Slagelse? Ja, jeg har mistet... Jeg kan ikke snakke sjællandsk mere. Det ved jeg ikke. Er det ikke sådan noget lidt den vej? Jeg har mistet min jakke. Jeg har mistet min jakke. Jeg har mistet min jakke. Nej, det er bare den fantastisk at se hende stå i 2 minutter. Wax on, wax off! Jeg tror, to minutter er overdrevet, faktisk. Nogle gange sidder man, altså man kommer til at overdrive tid. Det gør man nemlig, for man tænker, at 2 minutter er jo... Så stod jeg bare stille i 1 minut. Nej, det er fordi, 1 minut lyder for kort, når man siger historien, men når man tænker over det, så er 1 minut lang tid. Ja, hvis man har prøvet at holde 1 minut stillhed for nogen, der er døde. Eller holde vejret i 5 minutter. Det er længe. Ja, eller holde vejret i 5 minutter, gør for lang tid. Det kan man næsten dø af. Du tror det hele landet. Men ja, fordi, at, og det er en af de ting, jeg kan huske fra mit one-man-show, der tror jeg, det var, at jeg fortrød lidt, at jeg ikke havde nogen med rundt. Ja. Og det er det, der er, det, du har gjort simpelthen allerede så genialt nu. Og det er grund til, at Jacob er herinde. For det, man gør, når man skal ud på en tur rundt i hele landet, og ikke vil, synes, det er det tristeste i hele verden, det er, at man tager en komiker med, man synes, at herre er god, og en komiker med, man rigtig godt kan lide, og så har man den fedeste tur. Ja. Og du har så spurgt, hvor mange, før du kom til Jacob? 0. Ja, det tænker jeg sgu nok. Jakob var den første, jeg spurgte. Jeg tænkte nok. Ej, jeg var den første, der sagde ja, så. Ja, og den eneste. Hvor mange sagde du nej til, før du sagde ja til egentlig? Har du været mange så opvarmer? Nej, jeg har været 0 opvarmer. Jeg har været med rundt nogle gange i sådan nogle privatjobs og sådan noget, hvor man har været sådan... Det er ikke det samme. Det du har lavet 2-man-show. Det er ikke det, vi snakker om. 2-man-show og sådan noget. Du har også lavet 1-man-show. Jeg har også lavet 1-man-show, men jeg har ikke været med på som opvarmer på en tur før. Og jeg tror også, at der er mange, du vil sige nej til. Ja, forskellige. Ja. Morten Messerschmidt. For eksempel. Ja. Ham sagde jeg ja til. Eller Mascha Vang. Ja. Hun har engang kaldt mig talentløs. Ja. Er det rigtigt? Ja. Til dit ansigt? Ja. Eller til P5000's ansigt. Nå. Det ved jeg ikke, hvad. Det var et radioprogram, som hun havde sammen med Anders Stjernholm og Anders Bunde. Og så kalder hun dig talentløs. Ja. Jamen, det har hun jo virkelig lov til, når man tænker på, hvor bunende fuld af talent hun er. Det, hun er det mest googlede menneske i Danmark. Nå, okay. Du står der en lang pause. Den pause var i hvert fald 1 minut lang. Men også, altså i Danmark, hun er mere googlet i Danmark end Kim Kardashian for eksempel. Mascha Vang? Ja. Er det ikke, fordi folk er i tvivl om, man staver til hendes fornavn? Det kan godt være, men hun er det mest googlet. I Danmark er hun det mest googlet menneske. Og et C er også et S, ikke? Jeg ved det sgu ikke rigtigt. Det kan også være, det kan også være, at danskerne bare staver rigtig dårligt, og vi så kommer til at stave til hende, ved du ved. S-H-A. Det danskerne i virkeligheden googler rigtig meget, det er noget, der lyder som Mascha Vang. Ja, masser af vang. Mascha... sprang ud over en kløft i forgårs. Det kunne være så fejl, det går. I skal rundt i hele landet, og du tager simpelthen med, og så gør du lige det, at du udmatter folk for latter. Ja. Før Ane går på scenen, mere eller mindre, ikke? Ja, jeg kilder folk helt vildt, indtil at de sådan ligesom er klar, og så kan Ane få lov at gå ind. Og det er det, du gør. Du gør ikke noget som helst for at være du den der type, som måske lige prøver at være sjovere end Ane. Gør lige det ekstra kick. Fordi du tænker, nu skal de her publikum skal sidde og tænke, hold kæft, han var på først. Det var fandme fedt. Jamen det er da klart min intention nu. Det havde jeg ikke tænkt før. Men der er nogen, der har været sådan, nå, det er en lille smule modigt at tage en med, som... Fordi det, man jo normalvis gør, er, at man tager en med, der under sit eget niveau, for ligesom at vise den her komiker frem til dem, de mennesker, man optræder for, og for at give nogen en chance. Men jeg havde det sådan, jeg forstår ikke helt ideen med, at man skal tage en med, der er lidt dårligere end en selv. Fordi så, hvad hvis folk ikke bliver ordentligt varmet op? Jeg vil hellere have en med, der er lige så dygtig, hvis ikke dygtigere end mig selv. Jeg havde Jonathan Spang til at varme op på mit sidste show. Åh, så er du gået, altså... Jeg er gået lidt ned, ikke? Det er meget fedt. Ja, det er ret fedt, ikke? Hvor hun lige har sagt, hun er gået lidt ned i niveau. Jo, men det, og jeg vil stadig gerne være så god, så jeg er en lille smule under Jonathan Spang. Ja, det er kun en lille smule. Det er kun en lille smule. Men jeg synes, det er noget pjat, at man skal have en med, der er dårlig. Jeg vil da hellere have en med, der er vildt god, som får folk mega godt varmet op. Sådan, og jeg er klar, så kan jeg bare ride videre på den bølge. Så tror jeg, du har valgt ret godt, faktisk. Ja, det synes jeg selv. Vil også lige sige nej, fordi det skal nok blive fremragende. Det bliver fantastisk. Hvor meget skal I rundt? Vi skal være i 9 byer. Simpelthen. Ja. Vi starter i København. I Schaffnerhofen? Ja, og så skal vi til Odense, Aalborg, og Aarhus, og Viborg, Horsens, Sønderborg, Esbjerg. Er det ikke det? Så tilbage til København. Og København igen. Hvis man nu sidder derude, for jeg ved godt, at Ane, hun har faktisk allerede en fanskare. Ja, der er mange, der er glad for. Lille bitte en. Nej, du har en skare. Der er mange, der ikke har en skare. Men som har fans bare, uden at de samler sig i en skare. Præcis, ikke? Jo. Små individuelle fans. Jeg vil sige, jeg vil hellere have en hårde, end jeg vil have en skare. Men det er... Og en fan-hårde. En fan-hårde.
Det har jeg også. Det er det, jeg har. Du har en fanhorte? Ja. Så ønsker jeg held og lykke med at finde et billedsted, der er store nok, fordi en hårde er ret mange. Faktisk. Ja, men det er derfor, jeg spredte dem ud over 9 forskellige byer. Ja, men stadigvæk, du ved, mongolerne var en hårde, ikke? Jo. Det var en rigtig hårde. Ja, der er måske ikke plads til alle dem inde på Bremen, men man spreder dem ud over 9 forskellige byer. Nej, stadigvæk vil jeg sige, at mongolerne var stadig ikke for talrige til at kunne være på 9 billedsteder. Hold kæft, det bliver fedt, mand. Ja, de taler dansk, de fleste mongoler, ikke? Ja, ikke hvis jeg tænker på Kublai Khan og dem der, ikke? Jo, men det kan de ikke. Man kan George Genghis Khan og de der mennesker. Ja, men de taler engelsk i filmene, så kan de vel også godt lære at snakke dansk. Ja, de kan jo lære en masse, det er jo meget lærerigt folk. Ja, det tror jeg også, de er. De kan ride på små heste i hvert fald, så meget ved jeg. Ja, og hukke huderne af folk. Og opfinde ymer, så ja. Det ved. Jamen, så på den måde. De har sgu masser af kvaliteter. Jeg håber ikke, de kommer til dit show, for det bliver det blodbad. Ja. De er ret barbariske som publikum, ikke? Det er de. Men lærerigt folkefærd. Men så havde den her fanskare kommet rundt, og jeg har jo ikke nogen på den måde fans. Og det misunder jeg også en lille smule. Der er folk, der vil komme og købe billetter til dit show. Jeg er bare en generel komiker, som ikke har en following. Og det synes jeg simpelthen, det skal du... jeg tror også, du har en... Ja, Jacob har også en following. Du har også en skare. En hel skare, simpelthen. En himmelsk skare, ja. Nå, så du mener, det er... Det, ja. Engle. Det er engle, der fungerer. Ja. Det er det, jeg nogle gange sælger min shows ind på. Det er jo set af 121.000. Jamen, nu et rent teologisk spørgsmål. Ja. Hvor mange engle kan der være på et spillested? Hvis du tænker på, hvor mange der kan sidde stå på et knappenålshoved. Hvor mange kan der så være på et spillested? Jamen, der går mange knappenålshoveder på et spillested. Rigtig jeg vil mange. Sige 121 millioner, vil jeg sige. Hvor mange er der kan stå på en knappenålshoved? Der kan stå... Var det ikke det, Thomas Aquinas han regnede ud engang, hvor mange der kan stå på et knappenålshoved i middelalderen? Af engle? Ja. Nå, er det... Okay. Det er et rigtig teologisk spørgsmål, som vi... Det er simpelthen ikke opdateret på. Men det er 12. Nå, så du ikke er så kyndig ud i alligevel viser det. Jeg kan stå 12. Kan du det? Ja. Det er stadig mange, synes jeg. Det er mange. På knappen også ude. Man skal om lidt sammen. Så jeg tror, 121 millioner er småt sat. Altså, det er på hovedet, det er ikke på spidsen jo. Det er på der er knappen hovedet. Hovedet. Ja, der er masser af plads. Ja, altså, ikke? For de kan ikke sidde på den, så stikker de sig. Nej, der kan sagtens være sådan en 14-15 også, så tror jeg. Nej, 12 er det, der kan være. Nå. Hvornår tager jeg afsted? Hvor er det henne? Vi starter... Du behøver ikke sige alle spilsteder. Nå, men vi starter turen på onsdag den 6. marts. Det er lige om lidt. Det er lige om lidt. Og så er vi rundt i landet hele marts og vender tilbage til København den 23. april og laver en TV. Nå, skal jeg fjernsyn? Det skal fjernsyn. What? Yes. Det bliver sgu så fancy. Ja, det gør det. Det bliver rigtig dejligt. Vi glæder os til at komme afsted, ikke, Jacob? Det gør meget. Så man skal, hvor kan man købe billetter her? Det kan man på anehosberg.dk. Det er irriterende med sådan noget dansk bogstaver. Det er lidt irriterende. Man kan godt få danske bogstaver i webs addresses. Man kan stadig ikke få Ane Høsberg. Jeg har tjekket det. Og det er ikke rent personligt? Super mærkeligt. Nej. Det er en beslutning, de bare taget derinde. De siger ikke, at det er noget personligt. Det er det eneste. Jeg tror, det er fordi, at jeg har det domæne, der hedder one.com, og det, de er ikke noget der til endnu. Nej, de er ikke. Det er ikke noget med... Jeg ved det ikke, Jacob. Okay. Vel? Nej. anehogsberg.dk anehogsberg. Der skal man købe billet, hvis man gerne vil se Ane Høsberg, det vil man gerne. Hvis man gerne vil se Jacob Svendsen, det vil man også rigtig gerne. Ja. Og så kan I... vi holder en lille kort pause, og så må I sgu have held og lykke med turen. Jo, det så bliver... jeg skal videre på noget pressetur nu. Det her det er en del af det, ikke? Jo. Det bliver magic. Kan jeg have det en pose? Hey jo, vi har siddet herinde og lavet et lille regnestykke. Det er ikke et stort regnestykke. For mig var det et svært regnestykke, men det er fordi, jeg er en idiot. Det ligger jo sådan, at her på Lytbar, der har vi jo et lydstudie på Østerbro i København. Det er vanvittigt dyrt, fordi som jeg har sagt mange gange før, vi tjener ikke nogen penge på det her podcast. Det er noget, vi gør, fordi vi synes, det er sjovt. Det er den dyreste, hobby, jeg nogensinde har haft. Dyreste hobby, nogen af os nogensinde har haft. I hvert fald mig og Lasse Remmer, som kaster penge i projektet. Og vi har, som jeg har sagt tidligere, er vi tæt på, vi ser ud som, vi måske er nødt til at lukke for hele Mulevitten, fordi vi ikke rigtig har råd til det. Men regnestykket går ud på det her. Regnestykket viser os, at hvis hver eneste lytter af Brian Mørk Show betalte 1 krone per afsnit, så ville det kunne løbe rundt. Så ville vi ikke have nogen udgifter ved at lave podcasts. 1 krone per afsnit, det er sådan noget, det er 4 kroner om måneden i gennemsnit. Det kan de fleste overskue. Jeg er godt klar over, at når man beder folk om at betale, så er det kun en ganske lille bitte del. Så en undersøgelse, hvor der var noget med, at det var sådan noget med 1-2%, der gad at betale til en podcast. Jeg kan egentlig godt forstå det. Podcasts er gratis. Alle kan bare downloade hvilket som helst podcast. Det kan jeg sagtens forstå. Jeg betaler heller ikke til ret mange podcasts. Men hvis du skulle have lyst til at gøre det, hvis du har lyst til at blive hængende,
så kan du jo gå ind på tier.dk, og så kan du donere så mange penge, du har lyst til per afsnit. Det kan være 1 krone, det kan være 10 kroner. Nogle betaler 50 kroner, det er vi glade for. Nogle kunne betale mere. Men som sagt, hvis du eneste lytter betalt 1 krone, så går det hele løbet rundt. Og jeg vil da håbe, at du overvejer at kaste en lille smule penge i nakken på os, så vi kunne blive ved. Det gad vi nemlig rigtig, rigtig godt. Tak for det, du. Velkommen tilbage til Brian Mørk Show. Mit navn er stadig Rasputin. Fandt jeg ud af det, var. Og vi har lige haft besøg af Anne Høgsberg og Jakob Svendsen, fordi de tager på tur på onsdag allerede, hele landet rundt, med Anes One Woman Tour, som hedder Døden skal have en årsag, eller Døden har en årsag. Døden har en årsag. De skulle videre til et pressemøde med BBC og eller Fox News. Jeg kan ikke rigtig huske det. Men i hvert fald, så har jeg fået 2 nye spændende gæster, som jeg ikke kender. Velkommen til jer to. Jo tak. Jo tak. Må jeg ikke lige starte med at få jeres navne? Marianne. Marianne, velkommen til dig. Tak. Og Masha. Marianne og Masha. Hvad hedder du mere end Marianne? Hvad spørger du om det? Trondheim. Trondheim. Marianne Trondheim og? Masha Trondheim. Masha Trondheim. I er simpelthen samme efter navn. Ja. Ja. Vi er jo gift jo. I er et ægtepar? Ja. Jamen, så ved vi allerede så meget. Ja. Hvad er grunden til, at I er her i dag? Vi er jo kommet. Jeg vil egentlig gerne, hvis jeg kan få lov at sige det. Ja, det havde vi faktisk også aftalt inden, at jeg skal lade være med at afbryde sådan. Ja. Ja, selvom du startede der. Så. Ja. Ja. Vi er kommet i dag, fordi at vi har hørt, at du har en ret stor lytterskare. Ja. En lytterhorte, faktisk, ja, vil nogen hårde, ja. Sige. Og vi vil gerne komme for at lave noget reklame. Vi vil gerne købe noget reklameplads i din podcast. Nå for hulen. Ja. Jamen, det ved vi ikke, hvad det koster, men det kan vi selvfølgelig lige finde ud af bagefter. Reklame for hvad, kan jeg så spørge? Ja, det er reklame for vores nye, superduper store, spændende tiltag, som er... Ja, nu kan du sige det, Marianne. Vi har startet en svømmehal. Ja. I har startet en svømmehal? Ja, i en treværelseslejlighed. Vi har startet en svømmehal i en treværelseslejlighed. Ja. Vi vurderede, at der var et marked for det, fordi det er noget, man ikke... Der er jo mange, der for eksempel går i store svømmehal, og det kan man jo... Så det er ikke en stor svømmehal? Nej, hvis man for eksempel har noget social angst, og ikke har det så godt med mange menneskemængder, ja. Så kan man komme op i vores lille svømmehal. Og det er en træ... Værelseslejlighed. En treværelseslejlighed. Svømmehallen fylder alle 3 værelser? Nej, der er også omklædning. I første omgang var det meningen, at det skulle være i alle 3 værelser, men nu har Marianne fået den geniale idé, at det kun er i 2 af værelserne, og så er der en sauna og omklædning i det sidste værelse. Ja, fordi folk vil gerne kunne skifte, før de går ud og svømmer, og når de skal op og bade igen. Ja. Det var en af de ting, vi observerede ved nogle af de andre svømmehaller. Det var en af de ting, vi så, da vi var nogle af de andre svømmehaller. Ja, at de havde simpelthen faciliteter i de andre etablerede svømmehaller. Ja. Mange, men det er også et af de ting, vi som har set som værende et problem i mange svømmehaller. Og det er også derfor, vi har startet vores egen. Den er jo startet som en modreaktion. Modreaktion på? Svømmehaller. Men fordi? At der de er for store. Der er mange, der er for store. Ja. Der er mange ting, som du ikke... hvornår har du sidst været i en svømmehal, Brian? Det var nok, da jeg gik i skole. Præcis, ikke? Var der opdelt svømmehal der? Opdelt svømmehal. Var der opdelt svømmehal, spørger dig. Se, du tør ikke engang svare på det. Mener du kønsmæssigt opdelt, eller mener du et landområde og et vådområde? Jeg spørger, om der var opdelt svømmehal. Og det har været et problem, at mange steder har de opdelt, ja. Både med køn, men også, som du siger, med at her er der vand, her er der ikke vand. Ja, ja. Jamen, det har der været alle steder, jeg har været inde. Ja, præcis. Og det er der simpelthen ikke, der er ikke... Nå, men først vil jeg lige spørge, hvor ligger det herhen? På Indre Islands Brygge. Indre Islands Brygge. Ja. Helt ind i midten af Islands Brygge. Ja. Så det er ikke helt ude ved bryggen? Nej, det er inde midt i. Det er inde i midten af Du bryggen, kender Superbrusen ude på Islands Brygge. Nå, ja. Lige ovenpå den, så lige ved siden af, der ligger det. Lige ovenpå den, og så lidt til højre eller venstre? Det er til venstre. Ja. Det er til venstre. Der ligger eller, den. Hvad sal er den på, siger? 4. Ja. Op på 4. sal? Ja. Det er jo selvfølgelig planen, vi gerne vil udvide til 5. sal også. Men det, der er, vi skal lige have indhentet nogle... I vil udvide svømmehallen opad? Ja. Men der skal vi lige have indhentet nogle aftaler om noget vådrum. Vil det være nemmere at udvide den nedad, kan man sige? Fordi ja, men de vil ikke sælge, nogen, der bruger nede på træet. Nej, okay. Hvad har I gjort allerede nu, fordi hvis jeg skal være 100% ærlig, så lyder det for mig, som ikke er ekspert i svømmehaller. Nej. Det lyder som om, det er en det er noget af et projekt. Det virker som, det er et stort byggemæssigt projekt. Vi har også lagt hele vores opsparing i det. Ja, hele Mariannes opsparing. Ja. Ja. Hvor meget, vi starter med at få det med, hvor meget har det kostet her, indtil videre? Jeg havde sparet 120.000 kroner op. Ja. Og så har jeg ud over det taget et lån på 6 millioner. Så det koster 6 millioner kroner at oprette en svømmehal i en treværelseslejlighed? I hvert fald at få godkendelserne.
Derudover så skal der ligge 30 millioner også. Allerede der vil jeg sige, jeg er imponeret over, at I har fået de godkendelser. Fordi det har også taget rigtig langt. Det er jo, du kan jo høre, hvor mange penge vi har lagt under bordet for at få lov til at få 6 de. Millioner ja. Kroner simpelthen. Hvor har I fået de her godkendelser fra? Hvem er det, der skal godkende den slags? Det er jo kommunen jo. Ja, kommunen, og der er specifikt sådan et svømmeudvalg. Der er et svømmeudvalg i kommunen? Ja, man også bygger teknik. Ja. De har en under. Det er noget svært noget at komme igennem til dem det. I første omgang, ikke? Altså, det var Masha, der fandt ud af, at det var simpelthen et kontor, der lå ved siden af. Vi har siddet inde på et kontor og snakket i, jamen hvad havde jeg snakket der? Nå, I var simpelthen bare gået forkert der. Var der 8 timer, ikke? 8 timer, ja. Og så finder Masha så ud af, at det kontoret ved siden af, det er svømmeudvalget. Og så havde jeg simpelthen 6 millioner med noget? Ja. Ja. I kontanter? Ikke i en kuvert, ja. 6 millioner i en kuvert? Ja. Mm. Ja. Ja, nu, jeg har jo igen aldrig nogensinde haft, jeg har ikke engang haft 1 million i kontanter i mine hænder, så jeg ved ikke, hvor meget sådan noget fylder. Det har noget at gøre med, hvor store pengesedlerne er, tror jeg. Selvfølgelig, ja, selvfølgelig. Det var i 50'er jo. I 50'er. Ja. Først så kom Marianne dernede med en kæmpe stor check. Ja. Det viste sig, det kan de slet ikke tage imod. Nej. Der er nu siger det jo kæmpe stor check. Er det på grund af beløbet, eller fordi at papiret var så stort? Jamen, papiret var jo så stort, fordi hele beløbet skulle stå derpå, kan man sige. Hvor stor vil du sige, checken var? 1,5 gange 3 meter. Det er en stor check. Ja. Er der en grund? Man kan slet ikke se Marianne bag sig, ikke? Jamen, nu er det så at spørge, det er også et problem, at 6 millioner kroner. Ja. Det kan man jo godt skrive mindre, kan man ikke det? Hvad er det, der gør, at man skulle skrive det så stort? Vi havde kun sådan en stor tus. Ja. Så fik vi ikke skrevet det mindre, simpelthen. Og det siger sig selv. Marianne er jo tidligere skiltemaler, når hun først var rigtig svung i det. Så blev det altså rigtig flot, faktisk. Jamen, så har jeg også et skilt til svømmehallen, kan jeg næsten regne ud. Ja. Som hedder... Islands Brygge svømmehal. Islands Brygge svømmehal. Ja. Midten af Islands Brygge svømmehal. Nej, bare Islands Brygge svømmehal. Ja. Ja. Men tilbage til det med hvor meget fylder... Altså nu siger du, at I havde 6 millioner kroner med en kuvert ned til kommunekontoret. Ja. Hvor meget fylder det i 50'er? Fordi det er jo noget af en kuvert, tænker jeg. Jamen, det er meget... Det var dig, der pakkede dem, Marianne. Jeg pakkede dem, og det, man glemmer jo, det er, at du behøver ikke stille dem på højkant. Altså mange sedler er fladere, hvis du lægger dem ned flat. Ja, der er på den ene vinkel. Ja, der er de rigtig høje. Ja, det er rigtigt. Og der kan du stable dem ret lidt, faktisk. Aha. Men da jeg så fik dem lagt ned, så viste det sig, at de kunne godt være i en kuvert. Så det, du prøvede først, var at tage den tynde side, og så prøve, ligesom et korthus, så prøvede du at stable dem ovenpå hinanden. Det lyder også besværligt. Det var åndssvagt. Det kunne ikke være det. Nej, det kunne ikke være det. Ikke være det sagde jeg også til dig, det var åndssvagt. Masha sagde det til mig. Flere gange. Og hvor meget fyldte det så? Hvor meget endte det med at fylde? En af 4 brug en kuvert, ikke? Jo. 6 millioner kroner? Ja. Nej. 6 millioner lire. 6 millioner lire. Italienske lire? Ja. Men det er jo ikke en møntfod, der fungerer længere. Nej, det er jo enormt billigt at få fat i dem. De er jo bare smidt dem ud. Jeg har det ikke det? Jo, det jeg tror, de havde brændt dem for længe siden. Nej, vi fandt lige 6 millioner. Ja. Lire? Lire. Og det er heller ikke så mange penge, faktisk. Nej, men det ved de ikke nede på kommunekontoret. Så det er overraskende billigt, at jeg har fået lov til at bygge en svømmehal for 6 millioner lire. Skide dumme nede på kommunekontoret. Jamen, det må det næsten være, ikke? De kigger da ikke ordentligt, den kuvert. Men så tilbage til, hvor længe er det, den har været i operation? Hvor længe har I drevet den? Vi har haft den nu i 3 uger. Ja. Og jeg synes, det er en succes. Vi har ikke haft nogen gæster endnu. Nej. Ved folk, at den er der, er vel et spørgsmål? Ja, det er jo derfor, vi er her jo, for at gøre opmærksom på det. Vi har selvfølgelig været i Bryggebladet, men ellers er vi her. Ja. Og så har vi lavet skiltet, ikke? Jo, det hænger ude foran. Det har vi fået lavet. At det hænger så inde i opgangen, jo. Ja, men ude foran lejlighedsdøren. Altså folk, der går ned, folk, der bor i opgangen, og postbyder sådan nogle, de ved, der er en svømmehal derinde. Ja. Ja, men den er så tom op ovenpå. Den er tom, så der er ikke nogen, der går forbi. Nå, nej, men du ved ikke, hvor mange etager der er jo i det hus, I bor i. Nå, men der er kun de 4 der. Ja. Eller 5, undskyld. Ja, der er 5, ikke? Jo. Nå, okay, så det er ikke mange mennesker, der ved det. Nej, altså, vi gør. Ikke nok. Og nu gør du. Men du har jo ikke været der. Nej, jeg har ikke været der endnu. Nej. Men jeg tænker også lidt på, hvor dyb er svømmehallen? Fordi at, det er jo svært at grave ud, er det ikke det? Jamen egentlig, det egentlig mest er nu, er, at det er en børnepool og et soppebassin. Jamen, der er stadig nogle rent fysiske spørgsmål, eller så ved. I har haft svært ved at grave ud for at kunne... Jamen, vi har jo ikke gravet ud. Og hvad har I gjort, præcis? Jamen, det vi har... plastik. Ja, og bygget en høj kant. Ja. Aha, så når man kommer ind, jamen lad os prøve at lave hele layoutet en gang. Mm. Nu siger vi, at jeg besøger Islands Brygge svømmehal. Mm. Jeg går op til 4. sal. Ja. Jeg åbner døren, og hvad siger jeg? Banker lige på først. Jeg banker lige på først. Ja. Ja. Og så siger vi, at det koster 45 kroner at komme ind. 45 kroner? Det er faktisk billigt. Det er meget almindelig pris. Ja. Det har vi været ude og undersøge. Det er meget almindelig pris. Det er 15 kroner under normalen. Nå for søren. Ja. Ja. Så kommer man ind, så giver man 45 kroner. Ja. Så får du lige sådan den elastik med din nøgle på, ja. Og så skal du selvfølgelig ind og skifte. Ja. Ja. Men hvad er det, jeg ser her? Er der en entré? Hvad ser jeg? Er der en foyer? Du bliver lige bedt om at tage skoen af. Ja, eller tage de der plastikdutter på. Ja,
men de virker ikke særlig godt, fordi det er det, vi snakkede om ude i entréen, ja, at der har vi allerede fået det der vandskade der, så det, ja, der ligger også vand ude i entréen. Godt. Så du, sådan noget soppe noget? Ja, det er muk. Og det der er, det er, at du sådan ligesom, for ikke at det får det på dine sko, så skal du have de der blå futter, ja, på, ja, ja, eller tage skoene af. Ja. Og så går du så videre ind i, ja, der er du så i entréen, og det, der lukker vi så. Tager det der forhæng for. Ja, så er der forhæng for. Masha, hun har lavet sådan en rigtig flot forhæng. Hun er en ørn med en symaskine. Og så har hun lavet sådan en forhæng. Et patchwork. Ja. Et patchwork forhæng, ja, i et baderum. Ja. Aha. Ja, og det er ude i entréen, du skifter. Ja, men der er så ikke vodt, ikke? Har vi lige snart etableret noget. Lidt på gulvet. Ja. Men det er også der, du så vasker dig. Ja. Det er, at du tager noget af det vand, der ligger nede på gulvet derude i entréen. Og for der er ikke en bruse som sådan derinde. Ikke rigtigt. Det er på tegnebrættet. Ja. Vil jeg sige. Og så I ved, I har et tegnebræt også? Ja, det hænger ude i køkkenet. Ja. Så der... Og så går du ind i den første, det man før kaldte stuen. Ja. Men det, jo... det sjove er, at vi kalder det stadig stuen jo. Ja, det er svært at lade være, ikke? Det er sådan lidt skægt. Er der stadig stueelementer i den? Ja. Ja. Hvad... Er det stadig layoutet lidt som en stue, eller? Ja, vi har fjernet fjernsyn. Man må ikke have elektronik og vand. Ej, det er i det samme rum. Ja. Men lænestolen er der stadigvæk, og så spisebord selvfølgelig. Og det er nede i vandet? Og vi havde en futon også. Og en futon. Ja. I havde en futon. Men den er opløst. Så er der, man går ind til døren, ind til det, I kalder stuen, og så er der en kant, man skal hen over først, eller hvad? Ja, så har vi ligesom bygget, fordi som du selv siger, det er umuligt at grave ud i en lejlighed, ja, fordi der er underbord. Ja. Så det vi i stedet for har gjort, er, at vi har bygget med de fliser, du kender fra svømmehallen, der har vi ligesom bygget op af. Ja. Så vi har ligesom bygget en høj kant hele vejen rundt, ja, ja, og så er der vand ned i. Og så en masse kit har vi brugt. Det er faktisk meget sjovt med kit. Man kan få en masse skæg ud af sådan noget kit. Der griner vi meget den eftermiddag, vi skulle kit op derhjemme. Marianne, hun kan sådan en rigtig sjov en. Ja, en sang? Nej, det er sådan en lille vittighed, det, eller sådan. Prøv at sige den. En kit-sang? Jamen, var der en kit-der joke? Det er en kit-vittighed, ja. Og den kræver, den spiller lidt på noget med katte jo, ikke? Ja. Fordi at det er jo lidt en sang, så, ja, så når Masha, hun gik og kittede op, så gik jeg jo og sang, kitte, vitte, vitt, Masha, og så... vi griner, man skulle nok have været der, men det var altså rigtigt. Og det er simpelthen for arbejde til at glide simpelthen, ved bare, at det er lidt morskab, kan jeg forestille mig. Altså, det gik lynhurtigt. Ja, det kan jeg forestille mig. Ja. Nå, så kommer du så derind, ikke? Og det er jo så det, vi kalder, ja, vi kalder det stuen, men det er jo en form for sopbassin, for det er egentlig kun ankelhøjt, det vand, der er derinde. Ja, men varmt. Men varmt. Nå, for hvordan får I det så varmt? 60 grader. Ja. Det er meget varmt, er det ikke det? Jo. Hvordan får I det så varmt? For det er jo noget med, man skal have varmeelementer og sådan noget. Hvordan gør I det? Det har vi brugt radiatoren. Ja. Vi har brugt radiatoren. De stod inde i stuen i forvejen. Ja. Det er på den måde meget bæredygtig svømmehal, hvor vi genbruger de ting, vi har. Ja. Ja. Men du sagde, at der var ikke så dybt vand. Hvor dybt var det, du sagde, det var? Ankeldybt. Ankeldybt. Ja. Der var ikke meget radiator nede i vandet, tænker jeg. Nej, men den er oppe på fuld knald. Ja. Så der er bare i det hele taget meget varmt derinde. Mm. Der er sådan dampbad varmt. Mm. Ja. Det er faktisk et dampbad. Selve rummet derinde, ikke? Damp, ja. Ja, ja. Jamen, og så, og så det varme vand, der. Ja, men hvor er det, man svømmer henne præcis? Ja, det gør man derinde jo så. Ja, men hvis der kun er ankeldyb vand, så er det lidt svært at få et godt svømmetag i gang. Ja, men så ligger man så ned og ruller rundt. Vi prøver også at gøre lidt op med, altså det er jo gender neutral svømmehal. Ja, det er det. Ja. Og så gør vi også lidt op med, hvad er svømning i grunden egentlig? Ja, og hvad er en halv? Ja. Ja. Så... Og det er jo, undskyld, ja. Det er nemlig rigtigt. Vi prøver at ændre nogle af de ting, som vi så var forkerte i, nu laver jeg gåseøjne, men normale svømmehaller. Ja, hvor man kan svømme. En halv, hvor man svømmer normalt, ikke? Ja. Hvorfor skal man udskammes, bare fordi man måske ikke har lært at svømme? Hvorfor kan man ikke rulle rundt i vandet? Men er der nogen, altså kritikere kunne måske sige, at i stedet for at kalde det en svømmehal, om ikke kunne have kaldt det en pjaskestue, for eksempel en pjaskerum eller et eller andet, ikke? Jo, men det kan du godt selv høre, lyder lidt ulækkert. Ja. Ja, det lyder måske lidt ulækkert. Ja, det er faktisk rigtigt. Pjaskerum. Ja. Skal du med i pjaskestue? Det gider ingen. Nej, det er der ingen, der gider. Nej. Svømmehal, det elsker alle. Ja. Ja. Og der er ingen, der har været der endnu. Nej. Ikke endnu. Så I ved ikke, hvad folks reaktion er, når det kommer derom. Nej, men jeg tror, de bliver bjergtaget. Ja. Og det er faktisk et af de ord, vi håber meget på. Mm. Bjergetaget. Ja. Og så at anmelder vi bruge ord som storslået. Ja. Håber vi meget på. Ja, ja. I kan ikke, der mangler jo sådan nogle ting, som folk er glade for i... Altså, kan jeg forestille mig? Folk er glade for i svømmehallen, som for eksempel en rutsjebane kan børnene godt lide, for eksempel, ikke? Ned i vandet. Jamen, det er der ude i gården, så det kan de gøre først eller bagefter. Ja. Ikke kombineret med vandet, det er lidt svært selvfølgelig. Men hvad med en vippe, for eksempel? Det kan du selv høre i ankeldyb vand, så lyder det jo rigtig farligt. Det lyder virkelig farligt. Ja. Men det var, altså ja,
men det er altså også en konklusion. Nu sidder du og lader som om, at det er noget, vi ja, men du sidder og lader som om, at det er helt åndssvagt, det Brian foreslår. Vi havde selvfølgelig vippe på tegnebrættet. Ja. Det havde vi. Det er ude i køkkenet, ikke? Jo. Ja. Men vi er kommet frem til, efter forskellige timers research, at det er farligt. Det er farligt. Og det er også derfor, Masha præsenterer det som, du kan godt selv høre det. Og det er ikke noget, man selv kan høre, Masha. Det ved du også godt. Det synes jeg godt selv, man kan høre. Mm-hmm. Nu kan man i hvert fald. Til gengæld har vi pomfritter. Ja. Fordi nå, så det, I har en kafeterie? Vi har køkken. Vi har pomfritter. Ja. Uden at sætte tegnebrætter, er der lige plads der også, man kan lave lidt frityre? Ja. Vi laver dem i ovnen der. Ja, ja. Nogle bølger nogen. Ja, ja. Ja, jeg vil gerne have købt sådan en, man kan få sådan en, hvor man kun skal bruge en lille spiskefuld olie, sådan noget airfryer. Ja, ja, ja. Men det må jeg ikke for Marianne. Det er for dyrt. Jeg har også brugt de 6 millioner lira, det er ude jo. Ja. Jeg prøvede at købe en af dem der for at overraske dig, men den ødelagde du jo. Ja. Ikke også? Jo. Hvad troede du, det var, da du fik kassen? Det var et dampbad. Men altså, hvad var grunden til, at du ødelagde det? Ja, fordi det ville jeg ikke have i min sommer. Nå, så det var raseri. Det var ikke en fejltagelse. Smid den ud over altanen. Ja, aha. Så ligger den dernede. Ja, jeg ikke flyttet lidt nu. Nej. Vi er desværre ved at løbe en lille smule tør. Jeg synes selvfølgelig, man skal tage ud og besøge Islands Brygge. Det vil være rigtig dejligt. Ja. Men allerførst, når vi nu er i gang med noget reklame, hvad er det sloganet er? Og I kan jo bare sige det samme, jo. Ja, det kan vi i hvert fald. Vores slogan er jo... Bare sige det samme, jo, virkelig. Man bygger lige op til sloganet, så folk ved det. Og I har også musik til. Ja, det plejer vi at gøre. Og så har vi den der med Grete Vildt, men den bruger vi så ikke. Nej. Men Islands Brygge svømmehal... Undskyld, ja. Er du klar? Ja. Islands Brygge svømmehal, så kan du bare blive rigtig gal. Altså galt, som i rasende? Jeg er sådan tosset over, hvor vildt det er. Hvor vildt en oplevelse det er. Aha. Ja. Man kan i hvert fald pjæske rundt i ankeldyb vand derinde. Men mindre man får sådan en airfryer, så bliver man rigtig galt og smidt ud af vinduet. Ja. Det kan man også komme og gøre. Derfor har vi kun bølgepomfritter for oven. Og I har åbnet alle ugens dage? Ja, undtagen mandag, tirsdag, onsdag, torsdag. Okay. Men, og så holder vi weekenden lukket. Men ja, ellers... Det synes jeg, man skal tage ud og besøge, hvis man har en halv times tid, hvor der er åbent. Vi har en rabatkode, hvis man... Ja. Hvad er rabatkoden? Hvis man, når man banker på og siger Brian Mørk Show, så får man det faktisk til kun 2 kroner. Hold da op, det er sgu noget af en rabat. Det må jeg sige. Ja. Det er jo det er jo næsten gratis. Det er noget, Mads, jeg lige finder på nu. Ja. Det er ikke... Vi vil bare rigtig gerne have kunder på butikken. Men det vil jeg gerne opfordre lytterne til. Men det, jeg vil opfordre lytterne endnu mere til, det er at tage ud og se Anne Høgsberg i hendes show, Døden har en årsag. Ja, hun skal være god. I samarbejde med Jakob Svendsen. Som han er også god. Jamen, de er pissegode, det skal jeg simpelthen gøre. Mm. Og så, så vil jeg sige, kan jeg have det rigtig, rigtig godt. Tak. Tak for det. Du har lige lyttet til en lytbar podcast. Vi håber, du har lyst til at lytte til nogle flere.